Nu skal vi altså ikke købe noget, der er unødvendigt. Susanne, går du over og henter 6 liter mælk? Det kan du tro, jeg vil, skat. Denne smukke kjole er tilfældigvis på tilbud. I vognen med den. Har du besluttet, om vi skal ud og kigge på et nyt fjernsyn til stuen? Ja. Jeg har været inde og undersøge, hvad der er på markedet, men vi kan da lige se, hvad de har her i Bilka. Ja, lad os gøre det. Kom nu, mor og far. Hvor stor synes du, fjernsynet skal være? Jeg synes, det skal være et 50-tommer fjernsyn. Hvad mener du? Okay, fint. Da det er et godt tilbud, synes jeg, vi skal købe det 50 tommer. Hvor er det bare cool, vi får nyt tv. I må ikke starte filmen, før jeg kommer.